Så stævnskade nummer 10, Katja Dyskan. Første fejl, udskiftning på banen, kommer nummer 6, Maja Færling og udgift. Nummer 10, Sofie Åfer. Stævnskade har 5, og forbi Barmar er nummer 15. Cecilie Tvede kommer på banen i stedet for nummer 4. Vælder lige en gang. Og frisk på banen, nummer 6, Maja Herling. Super. Thank you.
Schweiz, der gik ud, når Maria der kom på banen. Thank you.
15 fra Stævnsted. Til Jørgensen er kommet ud på banen. Thank you.
6, Maja Gerling, Supring. Supring til nummer 10, Katja Dyskand, Frank Stiel. Nummer 6, Maja Gerling. Det var Majas anden fejl. På straffelinjen nummer 12 på tilbundet og udskiftninger. Udgår 11, Ville Gjellum. Og 10, Maria Rask. Indkommer nummer 5, Ida Klusmann. Og 9, Katrine Rang. Thank you.
etape til nummer 11. Udskiftning på banen kommer nummer 4, Sofia Ostrup, og udgik nummer 6, Maja Gang. Og Emilie Kjellet scorer på begge sine straffe. To minutter og 10 sekunder igen er Lemil på 54, og Virum er på 61. Nummer 5, fra Stjævnsgade, Ida Trygtesson, 2-1. Oh!
nummer 6, Rikkermeister, anden dreng, timeout til Stilskade. Til Big Mamas nummer 12, fortsætter du ind.
offensiv af slagsen.
Fokusbold på straffelinjen nummer 5. Peter Palsen.
nummer 6 fra Stævnsgade, Maja Gerløkke, udgik 11 halvfærd dokkedag. Viggo Amager kom nummer 10, Maria Weiss på banen og udgår 12 portalås. Til Stævnsgade nummer 8, Hanna Schein. Det er Hannas tredje fejl. Til Stævnsgade nummer 12, Simone Sicardi. Første fejl ringer nummer 9 for Katarina. Nummer 9 for Big Mama, Katarina Palm på straffelinjen og udskiftningen. Nummer 3, 46-43. Wow.
udskiftning. På banen kommer nummer 11, Alberte Dokkedal, og udgår nummer 5, Ida Tryggelsen. Og for straffelinjen var det nummer 5, Ida Klusmann, der scorede på begge sine straffer, bragt Amager i front med 50-48. Og nummer 12, Simone Sikardi, 2 point, assisteret nummer 11, Alberte Dokkedal.
2 point.
til at tage hovedvalg på banen. Thank you.
Stensgade. Selvstævnsstedet nummer 15, Sjære Jørgensen, bringer BK Amager nummer 5, Ida Klusmann på straffelinjen. Thank you.
Hansen, 2 point og udskiftning. I de sidste 2 minutter, så drejede fri udskiftning. På banen kommer nummer 8, Sara Bodin, og nummer 15, Cecilie Tvede, og udgik Emilie Keller og fortsætter man. Publikum, der er 27 sekunder tilbage, inden vi sådan næsten går på forskerferie for det.